Velkommen til min YouTube-kanal over 2017. Her har vi IC-toget 52-72. Eller 52-72 og bagfra 50-72 mod Københavns Lufthavn. Har røde dør. Og 50-72. Tusind tak fordi du så med på denne video. Husk at give video like. Vi ses i næste video. Tusind tak fordi I så med. Husk at give video like, og husk at så heroppe mener jeg, hvis du kan se den næste video fra mig, eller så husk at give video like, eller husk at subscribe, eller ring klokken. Vi ses i næste video.